syv sting op i hovedet. Mm. Tog hjem og drak igen, så skulle jeg ikke se at kæde mig om aftenen. Jamen, ikke... Ja, eller kom væk fra smerte måske? Eller... Jamen smerte, jeg mærker ikke noget smerte. Nej, men det, når jeg siger smerte, så tænker jeg måske den der med at blive ved med at drikke, fordi så behøver man ikke mærke de ting, der gør ondt. Jeg ved jo ikke, hvad jeg gør. Det er jo hele tiden. Kontinuerligt. Ja. Men Erik, altså, hvornår så, når du så til det punkt, hvor du tænker, det her, det vil jeg ikke mere? Jamen, sådan har jeg aldrig tænkt. Gør du ikke? Der var en aften, ham der kom jævnlig ved mig der hver aften, og jeg ville spise mange gange også. Der var en aften, han skulle altid hjem ved minus 10, så var der... En aften sagde, nu følger jeg der på vej på min knallert 45, som var ulovlig på derværende tidspunkt. Jeg kørte op på cykelgangstien, hvor jeg ikke engang må køre på sådan en. Og fulgte ham ned til Østervej, det er ikke ret langt fra, hvor jeg bor. Og så drønede jeg hjem af. Så på vej hjem, der røg ud i kræsrabatten og røg af. Jeg tænkte, det kan ske for selv den bedste. Jo. Op på den igen og ned af, hvor jeg bor. Ude i Brogårds Haven. Der røg af. Jeg var sikker på, at jeg røg ind i kantstenen. Mm-hmm. Det var jeg ikke. Naboen, der bor helt foran, hun fortalte, da jeg blev ædru, at de havde trukket mig ud under hans bil. Så du var rød ind under bilen? Jeg kan ikke se, hvordan jeg kan komme derind under, men det kan jo også egentlig være ligegyldigt. Jo, men man må bare sige, at det er jo nogle voldsomme ting, der sker for en. Man kan virkelig... Ja, det kan jeg ikke huske. Jeg kan bare huske, at jeg væltede. Jeg kan ikke huske andet. Nej. Men du var simpelthen rød ind under en bil? Jeg troede selv, at jeg var gået hjem. Det var jeg ikke. De havde ringet til Falk der, så... Jeg havde lige kørt mig op på sygehuset, hvor det ikke kunne stille noget op af mig, så blev jeg overflyttet til Odense neurokirurgiske afdeling, hvor jeg var indlagt i en halvanden dags tid. Og så tilbage til Kolding sygehus, hvor jeg var oppe i cirka en måned. Da du så altså, er inde i cirka en måned på hospitalet, kan du så ikke mærke, at abstinenserne begynder? Nej. Nej? Nej. Okay. Ja, det er fint. Det er det fint. De prøver på at sige, nu skal du spise noget. Jeg var helt træt af dem til sidst. De siger, at jeg vil ikke holde et skæft, så er de sikre på, at jeg slet ikke spiser noget. Så sagde de heller ikke noget. Så kom stille og roligt med madglæden igen. Ja. Jeg har jo ikke fået noget mad. Jeg spiste jo ikke ret meget. Nej, men er det ikke fordi, at altså, en øl eller alkohol generelt også mætter? Det er ikke, hvad kakaomælk er sikkert, ja. Ja. Man bliver alligevel fyldt op på en eller anden måde. Jamen, det er jo... Det her, da jeg drak, det er også det værste. Det var sådan næsten hver morgen, hvor jeg skulle kaste op. Jeg kunne ikke kaste op. Det var slim. Så tre fingre ned i munden stod der ikke. Det var ikke så rart. Det var hver ene næste morgen, så en jeg drikker noget vodka kakaomælk. Så en gang, men så røg det også ud. Jeg tænkte, det blev vi sgu sur, det er det, jeg skulle betale for. Det skulle da ikke ud, men det kom det. Ja, det er sådan, man tænker, når man sidder så fortsætter jeg bare. Ja. Men efter så mange år her og så mange genstande, så ved jeg, at du fortalte mig, at så stoppede du lige pludselig. Og hvordan sker det? Jamen, da jeg lå op på syv, det lå op den morgen der. Og det var jeg træt af. Jeg kunne jo gå op. Jeg skulle jo ikke lave noget. Jeg skulle bare være derinde. Ikke? Jeg kan ikke huske, at jeg havde været deroppe i 3 uger, vel? Jeg kan ikke huske det mellem 3 uger og 10. Så siger det overlægen. Jeg vil hjem den her weekend. Vi holder ikke. Jeg bliver idiot, da jeg går herop. Mm. Det var han ikke mig for. Så sagde han til hvis du kan få en til at være ude ved dig, så må du godt komme hjem lørdag middag til søndag aften. Og det fik min søn, han så. Jeg lovede ikke at drikke noget, og det gjorde jeg heller ikke. Jeg havde ikke noget derhjemme, og jeg havde ikke lyst til at købe noget. Så det kom af sig selv, altså efter det uheld, altså der stoppede du bare? Ja. Helt uden nogen hjælp og støtte? Altså, jo, du havde din søn. Jamen, det var som et. Det var da jeg kom ud som et år. Jeg kan huske, at jeg stod uden. Det skal lige indskyde, det har jeg ikke fortalt. Dengang jeg drak, det havde en hjemmehjælper, det var i 99. Da jeg gik det gamle går, hende havde jeg som pesten. Okay. Hun havde det der med den der løfte, jeg bare fik, at du drikker for mig, og du skal ikke, og bla bla bla. Det kan du ikke lide at høre på. Nej, jeg drak dobbelt for mig, efter hun gået. Det var jo en god mening. Ja. Havde hun ikke været, som hun var? Fordi hun tog mig på et tidspunkt til, nu kravler ind i bunden af min bil. Hun kan blive fyret ved at køre med ham. Hun må ikke køre med borger. Nu ønsker jeg at hjælpe dig. Ja, det gør hun. Vi kører ned til de fri fugle i Kolding.
som er et værested for clean narkomaner, clean narkomaner og alkoholikere. Ja. Jeg kan ikke engang huske, hvad der inden, hvor jeg snakkede med Hanne Dam. Ja. Jeg kan huske, da jeg blev ædru, der sagde hun til mig dengang, du var hernede sammen med Gitte, der ville jeg have Gitte et par måneder tilbage at leve i, og det var lige det der cirka 2 måneder, hvor jeg blev indlagt. Fordi du simpelthen har været så hård ved dig selv og din krop? Jamen, det kan jeg ikke huske noget. Nej. Men det var de klar over? Ja, ja. Det var det. Så du kommer på de frie fugle, og hvad begynder du så at huske derefter? Altså, begynder det at klare lidt op, og hvilken hjælpeform finder du der? Jamen, det kom så dengang, du udskrev den 11. oktober 2002, stod uden for syv, så tænkte jeg, hvad skal der nu, ikke? Ned til de frie fugle, det havde jeg stadig hen. Mm. Der tog jeg derned. Heldigvis blev jeg modtaget, det var så en ung mand, der var dernede. Heldigvis brugte han en halv time, 3 kvarter på at snakke med mig. Havde han ikke gjort det, så altså, havde Gitte ikke kørt mig ned, så havde jeg ikke været her i dag. Havde han ikke modtaget på den måde, han gjorde det på, havde jeg ikke været her i dag. Så du er blevet mødt med en stor imødekommenhed og forståelse på de frie fugle? Ja, det har jeg. Og der virkelig er nogen, der lytter og forstår problematikkerne? Det er mit andet hjem stadigvæk i dag. Jeg kommer ikke så meget der mere, men altså, det er mit andet hjem og sådan noget. Hvad kunne man bruge de frie fugle til? Eller hvad brugte du de frie fugle til? Altså, hvor tit kunne man komme der? Jeg var der hver dag i lang tid, det første år, næsten hver dag. Nu er det en gang om måneden eller to, ligesom hvordan jeg var læseren, jeg siger hej til dem. Og hvis der er nogle skoler eller noget, der gerne vil høre et foredrag, så kan de bare henvende sig, så skal jeg nok tage ud. Og fortælle om alkoholisme? Ja. Og hvad det indebærer? Det første foredrag, jeg holdt, det holdt jeg i 2003, i et halvt år, som efter, da jeg var ædru i et halvt år. Og Hanne Dam sagde til mig, du er ikke rigtig klog, ikke? Det er for tidligt. Jeg sagde, nej, det er det ikke. Og mig som var bange for at stå frem og stamme og være nervøs, og jeg ikke snakke med skolelægerne, så kunne jeg komme ned og snakke med den lærer, der havde den klasse. Det var jeg så. Da jeg kom ind på det lærer, så sidder der 3 lærere. Nå, jamen, det skulle nok være, de skulle være der. Så sagde han, vi tænkte på, om du holdt foredrag for 3 klasser. Ja, det kan jeg fint, sagde jeg. Da jeg gik ud fra, der havde jeg fortrudt det. Men hvorfor? Altså, nej, for 3 klasser, for det er jo små 100, der er det 80 stykker eller sådan noget. Var du ikke stolt over, at det kunne du jo godt jo? Jo, bagefter. Ja. Jo. Det var, så hvorfor det var for mig. Jamen, det var, da jeg gik ud derfra. Nå, på den måde. Og skulle hjem. Men det må da være en succesoplevelse. Altså, jamen, det var det da også. Så stor. Jeg kan huske, at aften før jeg skulle derned og holde foredrag, jeg tænkte, du må hellere forberede dig lidt. Så gik jeg på nettet, så ramte jeg Sundhedsstyrelsens, hvor de anbefalede, at voksne mænd de må drikke. For dengang, det var 23 genstande, og kvinder 21 dengang. Ja, ved du, hvordan det er i dag? Nej, det er noget mindre. Ja, jeg kan ikke huske det. Det var ikke sammen. Ja, okay. Og så sagde jeg der, regnede der også, så 23 genstande om dagen. Jamen for helvede, jeg drak næsten det tredobbelte. Ja. Altså nej, 23 genstande om ugen, jeg drak det tredobbelte om dagen. Ja. Det er voldsomt. Der opgav jeg at forberede noget som helst, og sagde, nu må tage den, som den kan tage den, ikke også? Så. Men jeg ved, at du har talt meget rosende om de frie fugle, og det har været et sted, der virkelig har hjulpet, som det er stadig, man kan være sig selv, og der er lige sinde, og vi har altid hyggesnakket. Den bedste nytårsaften, jeg nogensinde har haft, det var den første nytårsaften, det var 2002-2003. Og bare husk alt det, man har sagt, og alt det, vi kunne grine af hinanden, og med hinanden, og af hinanden, ikke også? Altså, det er jo vidunderligt. Så du møder faktisk, måske på de frie fugle, altså rigtige venner? Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, det er ikke fordi, jeg er noget dårligt i dem, men jeg har ikke nogen private venner dernede fra. Men folk, vi mødes, når du stoler på? Jamen, hvorfor skulle jeg ikke stole på dem? Men det var i forhold til med de her folk, du mødte på bodegaen. Jamen, altså, jeg stoler betydeligt mere på en dem dernede fra, end jeg stoler på nogen anden. Ja. Jeg har hørt, at der er den her meget ærlighed og direkthed dernede, altså, og der er gode støtte at hente. Jamen, det er der også. Mm. Der lærte jeg så via et foredrag i starten af 2003, det her Birgit Damsgaard fra Vejle af. Et foredrag om tankens kraft. Mm. Og det rørte mig dybt. Der lærte jeg en rigtig, rigtig masse, da jeg sunkede det over et par dage. Og hende er så stadigvæk gode venner med i dag. Og tankens kraft, jeg ved godt, at vores tanker de kan gøre rigtig meget ved os.
Hvad kan du sådan ikke... Prøv at forklare lidt om det. Nej, det kan jeg ikke. Det er umuligt. Jeg ved, hvad det er, men jeg kan ikke fortælle om det. Men er det noget, du selv har brugt til noget? Altså, de ting, hvor du sagde, at det ligesom vendte dit liv lidt på hovedet. Er det noget, du sådan selv har brugt det, hvor du tænkte, der var nogle, måske nogle ordsprog, noget, hvor du tænkte, det tager jeg til mig? Ordsprog? Jamen, det er et ordsprog. Birgit Damsgaard, hun har skrevet en digtsamling, hvor der er et digt, der tager mig til mig. Der er så meget, der betyder så lidt. Det er så lidt, der betyder så meget. Det så jeg på din profil, og jeg sad og så det her til aften. Ja. Og jeg blev meget eftertænkt, så man tænkte, det var et smukt ordsprog. Ja, og det er et, man skulle leve efter alle mennesker. Så ville de være det meget bedre. Det er meget nemt. Hvordan? Det er da bare en positiv tanke. Ja. Så det er nemt nok. Men jeg kan ikke sige, hvordan. Altså, så har du ikke nogen positive tanke, så er det ikke godt for dig. Jeg tænker, det er skidt, men dejligt. Altså, men du mener, at det er de frie fugle, og det er foredrag, som har hjulpet dig tilbage til at få nogle positive tanker, også om dig selv? Også om det. Altså, nogle af hendes digte kan jeg læse, ikke også? Hvis de siger tak før, jeg skulle kun tænke at læse digte, så er det, jeg skulle fandme aldrig læse digte. Der står mange digte i den hæfte, hun har lavet, som jeg kan leve efter. Ja. Så du bruger som sådan en leveregel? Ja. Hun har også lært mig at meditere. Ja. Hun er helt væk. Det ved jeg, at man anbefaler dig, at man skal virkelig prøve at komme ned i kroppen. Ja. Altså at få slappet i hovedet, ikke? Ja, der er der mange, der siger, det er pjat og fis. Men det er det jo ikke. Man skal gå ind for det. Hvis ikke man gør det, så kan man godt lade være med at prøve. Det bliver i hvert fald mere og mere anerkendt, hvilken styrke det har at meditere. Det har meget styrke. Ja. Det har jeg hørt om og læst om. Godt selv tænkt mig at prøve det lidt, men ja, kommer tid og kommer ud. Erik, hvordan ser dit liv ud i dag? Ja, det ser jo... Det kan sgu da ikke være bedre. Det kan ikke være bedre. Så du er jo ret positiv tænkende. Det hjælper ikke at være negativ. Nej. Det er så meget, det betyder så lidt. Men det er jo bare rart for os andre at høre, at du er gået fra så kritiske tanker omkring dig selv, og lige pludselig sidder og siger, at det kan ikke være bedre. Nej. Er skudt af sit gæt? Det var faktisk en gang, jeg drak der, ikke også? Der var der en aften, jeg tænkte på at gøre, jeg ville væk herfra. Jeg havde 100 sovepiller stående, og jeg havde så nok drukket omkring 2 flasker vodka, så havde jeg en flaske whisky og en flaske vodka stående, jeg sagde, men jeg vidste ikke rigtigt. Der kom det ind i min gode venindes mand og hans kammerat, de kom forbi, jeg ved ikke, hvorfor de kom forbi, men det gjorde de altså. Lige vil jeg sige, det var godt nok galt, om jeg havde taget det, det ved jeg. Jeg tror ikke, det der afholdt mig fra at tage de sovepiller, det tror jeg, det var fordi, jeg var en tøsedreng, og det ved jeg sgu godt, fordi jeg tænkte, hvad nu, hvis det går ondt hen, der var hende, du mærker noget, inden du dør. Det kan jeg godt forstå. De ringede så op til sygehuset for at snakke med en læge, det kunne de ikke tage sig af. Så sagde han, hvis ikke der sker et eller andet her, så ringer vi ind til Ekstrabladet, så kommer I på forsiden i morgen. Så de var ikke interesserede i at komme ud og finde ud af, om du havde spist 100 sovepiller? De var da ligeglade. Så fik han fat i en overlæge deroppe, så snakkede de om det, de kunne gøre ved mig, det var, jeg kunne få en til at køre mig op til Horsens Krisecenter for mænd. Der blev jeg kørt op midt om natten af en af mine gode venner. Der var jeg oppe i 2 eller 3 dage. Ja, og mærkeligt nok, deroppe, jeg var deroppe, jeg savnede ikke alkohol. Nej. Hvad gør jeg så, når jeg kommer hjem? Lukker døren op, det er ligesom at få en knytnæve i hovedet, fordi et stort, tomt hus, du kommer hjem til, der er ingen ikke lyd. Hverdagen rammer en, din hverdag, du var ind der. Ind og vodkaen igen. Og der har jeg så været op en gang mere. Men Erik, du skiller dig ud på den måde, altså, som jeg hørte, fordi de mennesker, jeg kender, der har en alkoholisk historie, oplever meget det her med abstinenser, og det hører jeg ikke, du ligesom siger, at du er blevet ramt af på noget tidspunkt. Nej. Nej. Så der er din historie i hvert fald meget anderledes, fordi jeg hører mange, der siger, at det kan jeg slet ikke være i, fordi så kører det på. Hvis jeg rystede, så kan jeg ikke huske det. Og det burde jeg kunne huske, hvis det var. Ja, fordi normalt så vil kroppen jo reagere ret hæftigt på, at ikke få 70 genstande dagligt, når man er vant til det. Men det er muligt, at man måske ikke husker det. Har du nogen men i dag, altså efter det her? Mener du selv, du har nogen men? Lige i starten af 2003, der ringede min læge til mig og sagde, du må hellere komme ned og få et tjek. Jeg sagde, ja, det var sgu ikke mig. Så kom jeg og tænkte, hvad der kunne være galt. Mm-hmm. Jeg var nede den torsdag, og så siger jeg, så får jeg besked i morgen. Nej, jeg kunne få besked på mandag. Så siger jeg, skal jeg gå rundt med en dødstop hængende på hovedet? Jeg var virkelig, virkelig, havde det ikke godt der. Du var bange for svaret? Jamen, det var jeg. Ja. Så jeg ringer sådan en mandag morgen, og siger, hvad var resultatet? Så han har sgu aldrig set noget lignende. Så hvad nu? Du fejler ingenting. Du er frisk som en havørn.
Ja, det må jeg have været. Der var ikke noget leverskade og sådan noget? Nej. Nej. Så har du været rigtig, du har været heldig. Jamen, det har været mere end heldig. Ja. Fordi det er jo meget skadeligt at drikke så meget, det ved vi jo godt. Ja, det ved jeg da godt, det tænkte jeg ikke på, da jeg drak. Nej. Det var egentlig også lige meget for mig dengang. Så. Men hvad, altså, som jeg spurgte om igen, altså i dag, altså, mærker du noget? Altså, jeg synes, at det er fantastisk, at du siger, jamen, at jeg har det godt, jeg har det fint. Ja. Men altså, mærker du noget men? Nej, hvad skulle det være? Hvad med hukommelsen og din livsstil? Altså, er der noget, hvor du synes, at alkohol har gjort et eller andet ved dig? Jeg ved ikke, om det er det, der har gjort noget, men hvis jeg er skarp på en tid, det gør jeg ikke. Jeg er meget usikker, når jeg er skarp og står på noget. Mm. Når jeg går over en hovedvej, for eksempel, der er jeg lidt mere svært ved at bedømme afstanden til bilerne. Ja. Men det er så lige meget, fordi jeg tager den tid, det tager. Ja. Så det er jo altså... Ellers synes jeg ikke, det er noget... Men du er blevet et positivt menneske i dag, og ser lyst på tingene om... Ja. Hvad får du dagen til at gå med? Jamen altså... Interesser, hobbyer eller... Jamen, jeg har egentlig ikke nogen hobby. Jo, det har jeg spillet, men det spiller jeg ikke med. Hvis jeg skal blive så god, som jeg var, det bliver jeg ikke. Så det opgiver jeg. Jeg går tur med min hund, og så har jeg besøgt for en forældresagen for en gammel mand. Nå, det er jeg sgu også selv, ja. Det kan man bare se. Du har selv besøgsven? Ja, jeg er besøgsven for en ældre mand, der... Ja. Dejligt. Ja, nu har kommunen gjort så meget for mig, nu er det for det opsøgende med, og hun gjort så meget for mig, og tænkte, nu må du gøre noget gavn også. Tror jeg lidt igen, og det er altid. Hvor tit er man besøgsven? Ja, det er jeg en gang om ugen, det er hver lørdag i en halvanden time eller sådan noget. Så du har formået at finde nogle positive ting, og også at hjælpe andre? Og putte ind i dit liv også at holde foredrag og sådan noget, og det gør det jo stadigvæk. Det gør jeg stadigvæk, men det er ikke så meget mere. Det sværeste foredrag, jeg har haft, det var i 2012, tror jeg, det var ude i Harte Kirkecenter. Hvor min mentor, Birgit Damsgaard, hun var med, og en her Tove ned fra kommunen, hun var med, og Peter, min søn, han var med. Mm-hmm. Jeg var så rysten i nervehavet af. Jeg havde det også dårligt 2-3 dage efter, før jeg blev... Men hvorfor var du så bange for det? Jamen det var fordi, at de var med. Birgit Damsgaard, min mentor, ikke også? Og Peter var med. Og nogen, der betød noget for dig? Ja. Mm. Så var de op. Peter han stod op bagefter sammen med mig, hvor de må stille spørgsmål til os. Nu kan jeg svært ikke huske det spørgsmål, hun stillede til Peter, men det var noget om, hvad synes du om din far? Noget i den retning, men det var ikke sådan, noget i den efter. Der knækkede tråden for respekt to. Og jeg stod og holdt om hende. Ja, men det er også det der med, at hvis man skal være ærlig og fortælle, hvad det har gjort ved en, det kan jo sindssygt ondt at høre begge veje, ikke? Jo, det gør det da. Ja. Men han vidste jo ikke, at jeg drog så meget, det har han ikke lagt mærke til. Nej, han vidste ikke, hvor galt det stod til. Slet ikke. Fordi I ikke har levet så tæt sammen på et tidspunkt på grund af skilsmisse og sådan ting, så har han ikke set de ting her? Nej, det har han ikke. Så det ramte hårdt? Ja. Det står godt. Og det der med at drikke, det, jeg tænkte, da jeg var holdt op, så tænkte jeg, i 2006, 4 år efter, tænkte, nu har du ikke have levet kæleliv, nu har du lov til at drikke en øl en gang imellem. Mm. Jeg har aldrig drukket øl, for jeg kunne ikke lide øl. Nej. Jeg sagde, du har lov til at drikke maks 2 øl. Ikke ad gangen. 2 på en dag, for eksempel. Altså ikke 2 og 2, men 2 højst. Og det kan du godt leve på den måde? Da jeg fortalte Hanne Dam det, sagde han, du er ikke rigtig klog, ikke? Du lever livet farligt. Hun stolede først på mig i 2009, da jeg mistede min ene søn på grund af et epilepsianfald. Nej. Det faldt jeg heller ikke i. Det gjorde du ikke? Nej, jeg tænkte ikke engang på det. Jeg kan huske, at jeg havde bestilt en pizza hjem den dag, en flaske rødvin. Der var hverken rødvin blev rørt, og pizzaen blev heller ikke rørt. Der var helt knækket. Det kan jeg godt forstå. Og der fik jeg så hjælp nede ved de fri fugle, også blandt andet, og ved Koldings selvhjælp. Ja, fordi der altså... Og min mentor, Birgit Damsgaard, som jeg ringede til lige efter. Og jeg kunne sgu ikke noget, så jeg sagde ikke, hvad jeg skulle være ved mig selv. Så sagde han, hendes søn han var på besøg over for USA, og han skulle rejse dagen efter. Da jeg kunne godt komme ned, være ved der en times tid. Så jeg sagde, nej, det skal du ikke bare, jeg må ringe til dig, hvis det er. Jeg kunne ringe døgnet rundt, så har jeg den der sikkerhed. Så. Ja, fordi at, altså, der er, også med forældre, der er, vi kan jo ikke forestille os noget værre, end at miste et barn. Nej. Helt ubeskrivelig tanke.
Det kan man ikke sige. Jeg skrev meget om det, ikke også? Det hjalp mig også. Så du fik, skrev du digte eller historie eller fortællinger, tanker? Jamen, det var historie om, hvordan jeg er. Det var mest det positive sige. Ja, en gang, da den sidste nytårsaften, han levede, der var vi oppe og handle ind i Liva. Og nu var han nære, Martin. Han havde altid penge, men altså, jeg synes, han var for nære igen. Så da vi skal ind og handle ind, jeg havde bestilt smørbrød. Jeg havde bestilt 10 stykker. Dengang vi bestilte dem, sagde jeg, hvor mange skal jeg være, sagde vi. Martin og mig, og vi havde 2 landgangsbrød også. Jeg ved ikke, om to kiggede lidt mærkeligt, men det var det også. Og så, far, jeg skal nok betale. Så siger, er du syg, min dreng? Nej, han vil godt betale. Men det skulle han have lov til. Og der var fyldt ved alle kasserne. Vi stod i kø der, og Martin, han var foran indkøbsvognen i år, og bagefter lagde varerne op, og så da han skulle til at betale, så trak han den gamle næste i et studiekort frem af hans pengepung, og spurgte, om han kunne få noget, om fattig studerende ikke kunne få noget studierabat. Nej, det kunne han ikke. Det må han snakke med chefen om. Så siger jeg til en kassepigen, det er ham der, min søn, han er ikke rigtig klog. Så vender Martin om og siger, ved du hvad, til kasse, han bliver det min far, så kan du se, hvor jeg har det fra. Ja. Ja, så er mors vi så over det. Ja. Alt sådan noget sjov fis der, hold ved. Ja. Masser af humor. Men du har aldrig nogensinde, altså jo, ud over de fri fugle, men du har aldrig været på afvinding? Nej. Aldrig? Nej. Der skiller du dig i hvert fald ud. Omkring det her med de her mange, mange års og så meget alkohol. Jamen, jeg har ikke brug for det i dag. Nej. Du tænker ikke på alkohol, altså... Jeg tænker overhovedet ikke. Nej. Fordi jeg tænker... Jeg har aldrig, fra den dag, jeg blev udskrevet, jeg har ikke savnet en sekund. Nej. Heller ikke, når der er svære tider, hvor tingene gør ondt. Det skulle jeg have gjort, dengang det var svære tider. Svære dage for mig, da Martin døde. Ja, det er det, jeg tænker på. Ikke trang overhovedet. Nej. Nej. Jeg har ikke brug for det. Jeg ved, hvor jeg var. Og der skal jeg ikke ned igen. Nej. Hvis jeg røg der ned igen... Så mistede jeg min søde veninde og min gode ven og min kæreste også. Det mistede jeg, det ved jeg. Og mit barnebarn får ikke lov til at se. Du ved, hvad prisen er? Jeg ved, hvad prisen er. Det skal jeg ikke ned. Nej. Ikke engang. Det er rigeligt. Så. Ja. Du kender vejen? Jeg kender vejen. Ja. Det er ikke kun fremad. Det er dejligt at høre, at du har sådan en positiv syn på tingene. Det er jeg rigtig glad for at høre. Jamen, det har lært af Birgit Damsgaard, og så er en, der hjalp mig ned fra kommunen, en opsøgende medarbejde her. Det hedder Tove. Ja. Ja, fordi du sagde, at der var et par personer, du godt kunne tænke dig lige at nævne og sige det tak til, ja, som har hjulpet dig. Ja, ja. Jeg er nødt til lige at kigge ned i, jeg kan ikke alle navnene. Det er vigtigt at huske at være taknemmelig. Jamen, det har jeg altid været. Dem, der hjælper mig, altså ros, det hjælper altid. Ja. Jeg vil gerne rette en tak til dem, der har hjulpet mig i mit liv, som da jeg blev ædru for 2002, den 11. oktober 2002. En særlig tak til Gitte Gammelgaard. Jeg kan huske, jeg havde dig som pesten, Gitte, men i dag det elsker jeg dig, og jeg er glad for det venskab, vi har i dag. Og til Hanne Dam, som hun betyder alt for mig. Jeg kunne snakke om en time, men det ventede jeg med at gøre. Og så er det en, der hedder Torben, jeg kan ikke huske, hvad han hedder mere. Han var nede ved en bruger af de fri fugle. Han gav sig tid til at snakke med mig dernede, da jeg var derinde første gang som ædru i 2002. Og så en tak til min gode veninde og mentor, Birgit Damsgaard, der har... Ja, hun har gjort så meget for mig, så hende kunne også snakke om en time. Og en tak til opsøgende medarbejder inde ved Kolding Kommune, Tove Damsgaard. Tove, du er en skat af dig, tak for hjælp og tak for dit venskab, vi stadigvæk har i dag. Og så har jeg en tak til min gode ven, gode og bedste og eneste ven i Vilje Agerbo. Han er op nordfra. Vi er altid oppe og skændes, hvem der er mest dumme, ham eller mig, vi finder ud af, at det er, vi skulle begge to. Og så er en rigtig søg, hun har i København, Lille Hertz Lattiges. Hej mor. Og så en god veninde, der hedder Daniela Lavbæk. Du er en dejlig kvinde, er du. Du mobber bare lidt for meget. Og så en tak til mine virkelig dejlige naboer, som er flyttet for nylig, men de er næsten naboer alligevel. Yvonne og Fritz Hymøller. Så fint, Erik. Og tak, fordi I giver se mig. Og jeg skulle til at sige tak til dig, fordi at, ja, du er kommet og fortalte historien. Ja, selvfølgelig vil jeg det. Det var pænt af dig. Ja, okay.
Og tak for, at du er så ærlig og jamen, direkte ja. Til. Jamen, og dejligt, du er så positiv. Jamen, jeg kan ikke bruge det andet til noget. Men, det er Birgit Damsgaards skyld. Det er Birgit Damsgaards skyld. Og Toges skyld. Men også din. Fordi man har også lidt job i at jamen, være modtagelig. Jamen, du har jo selv gjort det. Ja, men uden jer har jeg ikke klart det. Nej, du fik en hjælpende hånd, men du er selv en del af det. Jo. Så tak, fordi du er kommet tilbage til livet. Okay. Jo, tak. Super godt. Tak, Erik. Ja, selv tak. Husstande er i en efterskole, som de fleste efterskoler har jo ofte en medielinje, hvor I meget ofte får lavet noget tv, og også ofte noget godt tv eller nogle gode film, så vil vi gerne vise dem. Hvis I må få lov at vise filmen her, så vil vi også gerne have jer i studiet, eller komme ud til jer og fortælle om jeres film. Altså at I fortæller om, hvorfor I lavede filmen og betydningen. Det kunne vi sikkert få en masse spændende ud af. Mm-hmm. Og husk, vi sender ud til rigtig mange husstande. Så kontakt os endelig. Der er rigtig mange efterskoler derude. Vi har faktisk på et tidspunkt overvejet eller snakket med Nikolaj biograf hernede, som faktisk er blevet et fantastisk lækkert skønt sted, som har hele to biografer, der er så hyggeligt dernede. Mm. Om at lave sådan en Oscar-uddeling, hvor man kunne tage efter, at hvis alle efterskoler, måske her i Jylland eller ja, kunne lave en indbyrdes konkurrence, hvor de alle sammen kunne lave et tema på en film, der skulle laves, og så gik alle i gang. Så lavede vi simpelthen en Oscar-uddeling ned på Nikolaj Biograf, hvor alle skulle komme i gala. Og så skulle vi jo ned og se det og filme det. Og så skulle vi vise jeres film på tv. Bring on the ideas! Yeah. Og vi sender fresh, ja. Yeah. We'll be right back.
Kurt, det er mig. Som i virkeligheden hedder? Q eller Anders. Q eller Anders? Ja, Anders hedder, så er mit borgerlige navn Anders Møller. Men på internet der hedder jeg IQ Miller. Og folk kalder mig Q. Og herude, Kurt. Det går men, godt. Men Q, skal jeg helst kalde det? Hvad? Q, ja. Q, det der står på min Instagram, kald mig Q. Og det er det, min kæreste kalder mig. Altså, hvordan staver man til det? Altså, selv min svigerfamilie kalder mig Q. Skriv bare Q. Et Q, ja. Bare et Q. Et Q. Så det er IQ. IQ, det er sådan en lang version. Det er fordi, hvad kan man sige? Først så hed jeg IQ, og det kunne folk ikke finde ud af at stave. Så blev jeg nødt til at skrive IQ Miller, fordi så er det Miller. Og så blev det så forkortet til Q. Yes. Prøv lige at fortælle, fordi altså, du er jo startet som YouTuber. Ja. Hvordan, man laver vel nogle små videoer. Hvad gjorde, at tror du, at du ligesom slog igennem? Hvad tænker du selv? Jamen for det første, dengang jeg gjorde det, der var der ikke rigtig nogen, der gjorde det. Altså jeg startede jeg var en af de første YouTuber, der overhovedet var i Danmark. Jeg var en af dem, der ligesom... Hvor gammel er det? Altså jeg tror, du var 19. Jeg er 28. Nå. Ja, præcis. Ja, jeg holder mig godt. Det kan godt være, at jeg har en lille smule skæg, men ja. Lige måde. Du ved ikke, hvor gammel jeg er? Jo. Nå. Tak. Anyway. Jeg er stadig i 20'erne der. Så godt. Så vi starter på YouTube. Jeg så nogen i USA, som lavede rapmusik, sådan noget for sjov rapmusik, og jeg synes egentlig, at rap det var ret fedt. Og det ville jeg også gerne lave, men jeg var sceneskræk, så jeg turde ikke. Du havde sceneskræk? Ja, så jeg skulle fandme ikke op på nogen scener, og jeg skulle ikke nogen steder. Men det, der var fedt ved YouTube, var, at man kunne lave det derhjemme, og så kunne du redigere det, og sørge for, at det kunne være lige præcis det, du gerne ville have, der kom ud. Det var så det, du lavede op. Så var der så selvfølgelig en masse mennesker, der ville fortælle dig, at det var noget lort, og det var sikkert også noget lort, fordi det var dårligt produceret, man vidste ikke, hvad man gjorde, og alting lød af helvede til. Men 10 år senere, så er det jo så, fordi jeg har blevet ved med at gøre det, og jeg har elsket det, og jeg kunne lide det. Så kan man sige, jeg har så tilsidesat mange andre ting i mit liv, som uddannelse og sådan nogle ting. Ja. Fordi jeg tænkte, det her, det synes jeg, det var det, der var sjovt. Jamen, man skal vel gå all in et eller andet sted, hvis man skal brage igennem. Præcis, og dengang kan man sige, der var det lidt et risky move, fordi der var ikke nogen, der levede af at lave YouTube i Danmark. Du kunne ikke tjene penge i Danmark overhovedet. Altså selve det program, hvor du tjener penge, det eksisterede ikke i Danmark. Så at være en person, der siger til sin far, jeg vil leve af noget, som der ikke eksisterer, men som nok kommer til at eksistere om nogle år. Det faldt ikke i bedste jord. Men det har han nu været glad for den dag i dag. Hvis vi nu siger, altså bare lege med tanken og siger, at du ikke har været YouTuber, hvad havde du så været? Så ville jeg gerne være kiropraktor. Yes. Jeg elsker simpelthen bare ting, der... Og knas med folk. Lige præcis. Den der lyd. Yes. Eller der er nogen, der siger, at det ikke hjælper en skid, men yeah, I bet the differ. Du hvad? Yeah, I bet the differ. Jeg tror på det. I bet the differ? Jeg tvivler. I bet the differ. What's the differ? Det er, I bet, det er ligesom at sige, jeg tror noget andet. Something different. I bet the different. I bet the different, det er det, man siger. I bet the different. hvordan laver man sådan en rapnummer? Shit, ja, hvordan laver man et rapnummer? Nu har vi jo gjort det så mange år, at for os der er det bare, jeg har min producer og min bedste ven, som jeg har gået i børnehave med. Mig og ham, vi har fuldt sad, og vi bor sammen den i dag. Vi har haft studie rigtig mange forskellige steder. Nu har vi det nede i kælderen i Fredericia. Og så han producerer musik, instrumental, han laver beats. Og jeg laver tekst. Og så, er det noget, du bruger for dit eget liv? Altså, jeg har ikke hørt ret meget af det her, fordi jeg er ikke så lidt ældre generation. Jeg har lagt en ny sang ud i dag. Ja. Den handler om ansvarsløse forældre. Ansvarsløse forældre? Yes. Så det vil sige, der er mig og en anden, vi tager fat i problemstillingen med, at voksne bare giver en iPad til deres børn og fokuserer på nogle andre ting, end at bruge tid med deres børn. Og der har været nogle cases i medierne omkring en mor, der for eksempel ville have et skolefoto af hendes barn, hvor man skulle vidne tænderne og sådan noget. Og så en hel masse af sådan nogle ting. Og skildøjet skulle sættes på plads og alting. Vi skulle være så perfekte. Lige præcis. Ja. Photoshop the baby. Mm-hmm. Ikke? Så der er blevet... der har mig og en anden lavet en sang, der ligesom, der handler om det, som så hedder Grow Up. Og der synger vi så, don't let them grow up to be like you. Og så handler versene så omkring, at hvordan forældrene ikke tager ansvar. Og der kan man sige, det er jo en sang, som ikke er noget, der handler om mig, men noget, der handler om, hvad kan man sige, ting, der sker i verden. Og det kan det også være. Der er også blevet lavet mange personlige sange. Der er også blevet lavet mange fiktive sange. Hvad er din mest personlige sang, hvis vi lige snakker sanggenren her? Jeg har lavet et album engang, hvor i 2015, hvor jeg snakkede en del om mine ekskærester. Og nogle personlige ting, der var sket der. Ja, det må man sige, det er jo... Det var meget personligt. Sådan tæt på, ja. Altså, og de ting, der bliver sagt i de sange, de var også rigtig personlige. Så der kan man sige, det er det. Men nu har jeg en dejlig kæreste, som hedder Sofia, som også laver YouTube, så derfor så laver jeg ikke sange om mine ekskærester længere. Det gør du ikke. Nej, det gør jeg. Nej, for der kommer ikke til at være flere ekskærester. Der kommer aldrig til at være ekskærester. Nej, det er bare sådan, det er. Sofia. Sofia, I love you, babe, all the way. Sofia.
Sådan. Ja. Så ser du så en udvikling, at der er folk, der ser det her, og hvad sker så? Altså, jamen, det bliver større og større? Det bliver større og større, og lige pludselig begynder man at kunne tjene penge på det. Jeg får min første sponsor deal, som er... jeg arbejder nede i brusen på kontanthjælp 40 timer om ugen for 3.000 om måneden. Ikke? Så det er sådan en rimelig dårlig løn, jeg har på det tidspunkt, for jeg er i aktivering. Og jeg bor hjemme med min far, og har sagt til ham, far, jeg skal leve af det her YouTube, og det går ikke. Men så efter noget tid, så starter der noget, der hedder Splay, som er mit management. De varetager YouTuber og nogle andre influencers, som man kalder dem. Ja. Og så de sidder så over i København, og så sidder de så og trækker tråde. Og da vi startede med det, der var der slet ikke nogen, der ringede ind, fordi folk, de vidste ikke. Altså, den dag der arbejder jeg med Ford, Samsung, Fedder BR, whatever man kan arbejde med. Det, du er sådan rimelig worldwide. Pretty much. Fordi du var også, jeg læste også, men det er 2016, du var i Hollywood, og jeg ved ikke hvad. Ja, det var så et samarbejde, jeg lavede med Nickelodeon, hvor de har booket mig ind til at være den danske vært for sådan et awardshow. Jamen altså, jeg ved det godt. Jeg læste lige herinde, jeg kan ud. Jamen crazy, det er også en af mine yndlingsartikler. Det er BRC og Hør, der har skrevet, YouTuberen IQ Miller goes to Hollywood. Ja. Ja. Jeg læste det. Ja, men det var lige højdepunkten af min karriere på det tidspunkt. Men, så på min YouTube-kanal lige nu, der er det musik og iværksætteri. Og det har også noget at gøre med, at jeg er blevet ældre. Ja, der skal ske nogle andre ting. Det er det. I gamle dage, der ville jeg lave meget sådan noget råb og skrig og alt muligt random, ligegyldigt gør godt. Slå hinanden. Der kommer måske lidt mere dybde på, tænker jeg. Meget mere. Ikke for at negligere, at man... Nej, overhovedet ikke. Måske men der er bare nogle andre, der er yngre, som laver det segment. Og nu er jeg blevet voksen, så nu skal jeg tale til dem, som er min egen alder. Mm. Altså stadigvæk sådan, at det har, fordi det er jo iværksætteri, for eksempel ham, jeg snakker med, han var 20, ikke? Og han har startet, da han var 17. Så er du allerede helt nede i der, hvor dem, der ser med, faktisk, og give dem håb, og hvad skal man sige, motivation til at måske følge deres drømme, og ikke lige skolegang, hvor måske ikke lige det fedeste, og sådan noget, så er der noget indhold for dem også. Men almindelige personer sidder derude, som tænker, jeg vil gerne lave et tøjmærke. Ja. Hvad gør man? Det er, altså man skal for det første starte med lige at finde et godt team. Altså, nu har jeg jo haft Jesper, og nu har jeg fire mennesker, der sidder deroppe, ikke? Og de laver det jo hele tiden. Og det har meget at gøre med team, altså, og så skal du have en helt unik idé til noget tøj, og, altså, fordi der er så mange, der laver tøj. Og jeg har nævnt det før, hvis du havde lavet et fedt, vil jeg sige, at jeg stod med den der i hånden, og så stod der en ukendt med den der i hånden. Ja, jeg tror, det gør en meget stor forskel. Hvis vi begge to gik ned med det, så ville han aldrig nogensinde købe den ukendte. Hvis dig og mig stod der, og jeg sagde, præcis, køb, han ville køb aldrig nogensinde købe din. Fordi du kan ikke skabe en trend. Jeg kan sige, at mig og mine venner, vi vil sige, at det er det fedeste. Det er det, vi skulle købe, og så vil børn komme ned og købe det. Den måde, vi kom ind i butikker. Altså, butikker er rigtig presset i Danmark, fordi de lukker på stribe. Det er internethandler ved at overtage. Så alle de der små gårdbutikker, der sælger tøj, desværre, de må lukke og slukke. Da vi skulle ud i vores første tøjbutik, der tog vi ud, og så sagde vi, prøv at høre, det er det YouTuber-tøj. Så ja, der. Så prøv at høre. Giv os en chance. Vi lover, at vi fylder hele gågaden. Med mennesker, kø hele vejen ned til bageren, ring til pressen, gør et eller andet, det bliver stort, der kommer til at købe ud foran din butik. Okay, fint, det vil jeg gerne prøve. Så købte de for 10.000 kroner tøj, og da vi kommer og holdt et meetup, og jeg havde sagt, jeg kommer den dag, hele gågaden i Holstebro for eksempel var fyldt med unger, der skreg, og de skulle ind, og TV-ugeavisen skrev, er det Justin Bieber, der er kommet til Holstebro? Nej, det er det ikke. Det er bare Kim Miller. Hvad så med min og min søde kameradames aldersgruppe? Kunne vi ikke lave et brand sammen? Altså, kunne vi ikke slå sammen med jer og sige, vi vil også gerne være influencers? Og jeg kunne godt tænke mig, nu har I det, der hedder First Grade. Mm-hmm. Hvis vi nu lavede det, der hedder Fist Granny. First Granny? Fist Granny. Fist Granny. Fist Granny. Hold da kæft, det lyder voldsomt. Altså, ja. Vi arbejder faktisk på et damemærke lige nu, eller det er faktisk et pigemærke, kan man sige. Så man kan sige, lige nu er vi i gang, fordi som sagt, det gælder om at kende sin målgruppe. Den målgruppe, vi har, den er meget... Præcis. Jamen så kunne man jo steppe op fra first grade til second grade. Altså så bliver vi men så. Men I vil nok ikke lige være de rigtige repræsentanter. Hvorfor? Til at få det ud. Altså, du skal i hvert fald have 100.000 følgere, hvis det skal give mening. Og det skaffer vi lige. Det tager nok. Måske hele livet. Det kommer an på, om du har, altså det er det, du skal starte med. Man kan ikke starte med at starte tøjmærke, man må starte med at starte. Vi skal nok have lavet en sang først. Og det er nok heller ikke det bedste til at starte. Det du skal gøre. Du har da ikke hørt mig synge. Okay, rigtigt. Men jeg kan forestille mig, at det bliver svært at skubbe det ud over stepperne. Jamen, jeg synger som en mand. Jamen, prøv at, jeg laver hvor mange selv, gør det? Prøv at, jeg laver selv musik, ikke? Og har gjort det i Garden også mange år. Og for mig er det stadigvæk svært at få musik ud, fordi folk er sikre på kredsen med, hvad de hører, og folk ved godt, og hvad de gør. Og der er et kæmpe marked. Så meget. Så, og du backler jo med de bedste i hele verden, lige så snart du gør noget musik. Ja. Så at lægge en sang ud, det er det sværeste, man kan.
Det er fandme at lægge musik ud og få det til at blive til noget. Men hvordan, det forstår jeg godt. Hvordan, udover alt det her, du har gang i, som jo er en, jeg læste, at du har 3 fuldtidsjob nærmest, altså ja. Alle de her ting, du skal nå at se til. Mm. Hvordan får du tid til bare at være dig som privatperson? Det kommer og går sådan lidt i perioder. Nogle gange så bruger jeg meget tid på at lave ikke så meget. Nogle gange så... Altså det er lidt svært, fordi hvis du for eksempel tager på ferie, så vil du altid skulle filme det alligevel. Jeg skal til USA med min kæreste her i næste om et par måneder, og jeg skal filme alting. Fordi... Det skal dokumenteres. Ja, og det vil være dumt ikke at gøre, fordi jeg ja. Ved, der er nogen, der kommer til at se det, så hvis jeg er der, så vil jeg ikke misse en opportunity. Så det er svært, selvfølgelig svært at vide, hvornår man lige skal slappe af, men altså, jeg kan godt lide at lave mad, så jeg laver mad næsten hver dag, og der står jeg og slapper af. Mens jeg laver mad, der kobler du ned. Der kobler jeg ned, ja. Og så når jeg spiser, så skal jeg lige slå mave, så sidder jeg lige en time og ser et eller andet i fjernsynet, og så går jeg så tilbage til min computer, hvor jeg så enten skal redigere noget, der skal ud dagen efter, eller gå ned i studiet, det gør vi altid i weekenderne, hvor vi så skal lave musik, og det er jo også at slappe af for mig. Mm. At lave musik, det er jo, der drikker vi. Det er fordi passionen er der vel også, præcis. Altså det er hygge. Lige præcis, og når jeg er ude og lave, når jeg er herude og arbejde, eller når jeg er på YouTube derhjemme, så jeg elsker at lave det. Derfor så føler jeg ikke, at det er ekstremt meget. Altså nogle gange kan der være meget pres på, om det lykkedes med de ting, man gør, så man kan have svært ved at se, at kommer der nogen penge ind. Altså... Ja, det skifter vel meget også. Det skifter læser lidt om det her. Ja. Så er der en stor pose penge, og så er der ingenting. Og så... Altså de sidste 4 måneder, der har jeg fået betalt 4.000. Jamen måneder. Du ved også godt, på et eller andet tidspunkt, så ender det sig. Det gør det. Ja. Det er jo det jo. Ja, men de kampagner, jeg så sidder og planlægger nu, de ligger måske om et halvt år. Så der kan være lang tid til the next paycheck. Og det er den farlige ting, der er ved at lave YouTube eller musik for den sags skyld. Fordi det ene moment, der er du inde, altså hvis du går 1 eller 2 år tilbage, så stod de jo kø for at reklamere på min kanal. Men fordi markedet har ændret sig, og der er nogle andre, der er kommet til, og God knows what, så er der altså bare nogle andre, der får de der store penge, som ligger der. Og der er rigtig mange ombud nu. Mm. Og det, man kan tjene på sådan reklamer, der bare er, for man får lidt penge for sine videoer normalt ja. Også. Men det er så lidt i Danmark, at det kan ikke betale. Så det rykker ikke så meget? Nej. Og hvis man også skal betale skat, som man jo skal, så efter 4.000 kroner, så er der ikke så meget. 2.400 tilbage. Og solde for. Præcis, der er ikke meget at snolde for. Og det er det, man skal repræsentere og leve og åndeligt. Og det er jo ligesom, altså jeg har du, det jo... Du reklamer for dig selv også. Det er jeg lige præcis. Mm. Og det der med, at man skal, hvis man går og giver sig i kast med noget, så skal det sgu være, fordi man elsker det. Fordi du kommer ikke til at bestå distancen til at opnå alle de der fede ting, hvis du ikke er vild med det. Det er har du noget tidspunkt altså med sådan et pres på i så mange år, hvor du tænker, så nu er jeg ramt bunden. Nu giver jeg op. Altså ikke, at du ønsker at dø, men... I skolegang, ja, der havde jeg, men det var så inden, at det begyndte at gå godt. Men nej, der har aldrig rigtig været... Altså efter, at jeg begyndte sådan... Der har selvfølgelig været mange gange, hvor man har tvivlet, og hvor man har været nervøs, og hvor man ikke har kunnet sove, og hvor man har overtænkt. Men jeg er rigtig god til at styre min mentale proces derinde, så... Men det ser du? Ja, det gør jeg faktisk. Ja, jeg har hørt, det skal være så sundt. Det er... Altså, en ting er, at man sidder sådan ned og mediterer en halv time, og det er slet ikke tid til. Så hvis jeg bare har brugt 1 minut ind i badet, altså når jeg er i badet alligevel, præcis, så kan man bruge, det er bare noget at gøre med lige at få den rigtige vejrtrækning og den rigtige tank, bum, smil på, ud af døren. Også selvom du ikke er glad, så bare lige lave et smil alligevel, fordi det signalerer nogle ting til din hjerne. Det gør det. Og så bliver man faktisk glad. Og så også, hvad for noget musik man lige hører der, når man er i bad. Nu hører jeg altid musik, når jeg er i bad, så det er sådan lidt. Det er ikke alle, der gør det. Er dit eget musik, eller hvad kan du godt lide af musik? Det kommer altså, om jeg lige har lavet en ny sang. Altså, ja. Hvis jeg lige har lavet en ny sang, så hører jeg den 24-7. Altså, ja. Når jeg kører i bil, så hører jeg den på replay. Og fordi så hører jeg alle de små ting, jeg gerne vil ændre. Og når jeg så har hørt sangen over en uge, så har jeg også fået ændret alle de små bitte ting, som jeg ved, at når man har hørt det flere gange, at okay, det her man måske synes var irriterende, og det her, det her, det her. Men ellers så kan jeg godt lide at høre alverdens musik. Altså, har du lige nu et nummer, der bare kører på repeat næsten? Eller i hvert fald ofte er på din radio? Det har jeg ikke. Nej? Ikke lige nu. Det er der faktisk ikke. Inde godt? Nej. Det er altid, jeg hører sådan noget gammelt punk rap og sådan noget. Altså det er sådan nogle ting, som folk ikke kender. Er nogen, du er inspireret af de her ældre generationer og musikere? Det er der 100%. Altså, nogle gange så hører jeg en sang fra et gammelt et eller andet rockband, og så tænker jeg, det der det er noget, fuck, det er fucking fedt at sige det der. Og så skriver jeg det ned, hvad de har sagt, og så en eller anden dag, så kan jeg kigge på det og så sige, hvis jeg mangler inspiration, de sagde det her, det her, det her, det her, okay, det kunne godt passe sammen, hvis jeg sagde det på den her måde. Mm. Så kan man faktisk tage en sang, som en eller anden har sagt, mega fed, og så sige den på sin egen måde. Og transforme det til sin egen version. Altså sådan, ja. Det er faktisk en sindssyg måde at få hjælp på. Det er også en af mine inderste tricks, som jeg tror, der er mange, der laver musik og også YouTube, som glemmer det der med, kig på, hvad elsker du selv? Altså, hvad synes du selv er fedt, når andre har lavet det? Mm. Og så gør det til din egen ting.
ikke efterligne, fordi så får du ikke noget af det. Hvis man går, hvis man følger andres fodspor, så kommer man altid til at stå bagved. Du bliver nødt til at udvikle og komme op foran. Og ture og træde, det kender du godt, det gamle ordspor. Træde ud i mængden og ture og, og være dig. 100%. Det skal og have nogle måske lidt absurde idéer og så gå efter dem. Ja. Det, verden hænger jo sammen, altså det, vi skal det sige, på en eller anden måde, så er vi en cirkel. Altså. Ja, men det ved jeg. Hver syvende led, så hænger vi sammen med en eller anden Michael Jackson eller sådan noget. Det har jeg læst. Hold da kæft. Ja, for sandt. Kan du lære mig bare sådan her til sidst, nogle sådan, af de her hipster-ord? Jeg har spurgt min datter, og hun siger, jeg nægter at lære dig nogle ord. Hipster-ord? Jamen altså, folk altså, hipster er jo, hvad betyder altså, hipster? Jamen hipster, det er jo faktisk en meget specifik måde at klæde sig på. Og er jeg hipster? Nej, det synes jeg ikke. Nej, nej men det er, ikke, det er ikke faktisk ikke godt at være hipster. Nå? Men det er fordi, du blander det sammen med at være hip, altså at være med på moden. Yeah. Men en hipster, hip to be square. Altså en hipster, det er sådan en, der spiller bob og drikker special øl på en eller anden lille café i København. Det synes jeg, der er mega fedt. Jamen, det kan, du kun, kan man kun være i København. Nå. Man kan ikke rigtig være en hipster. Der bor jeg også nogle gange. Okay. Jeg flytter frem tilbage. Så jamen, det er lidt forskelligt, hvor man kan være hipster. Så skulle du, jeg synes ikke, det er jeg skulle have noget mere af det her på. Sådan. Nej, ikke det her. Så bliver det er unge, ikke, med, unge med de unge omstræben. Det er ikke hipster. Du skulle måske have en hat med en fjer i og sådan noget. Så er du ved at være derovre. Sådan lidt royal. Ah, ja, det ved jeg sgu ikke. Lidt mere blåt hår? Ja, måske. Mm. Nej, men som sagt, altså, man kan mere sige at være trendy og være med på moden. Altså lige nu der er det jo TikTok, der rykker. Ja, jeg har faktisk lavet sådan den der, kender du der, dyt i horn bil. TikTok? Ja. Altså jeg har ikke selv lavet det, så meget nemlig ikke med. Nej, men det, jeg lærte det af en kammerat, som, og så var det sådan, man kan stjæle en lyd ind, eller sådan, det skal man vist. Ja, præcis. Ja, og så trykker man på et horn, og det gjorde jeg så. Den har fået over 300.000 views. Så jeg er faktisk næsten ligesom. Min hånd er næsten lige så famous som dig. Det er tæt på. Ja, det er det. Det er det tæt på. Hvis jeg kan lave mange af dem. Jamen, hvis du kan lave... Jamen, problemet med TikTok, det er så, at fremtiden på TikTok er sådan rimelig... Der er ikke så meget fremtid. Ikke for tøjmærker eller for et eller andet. Kunne du ikke lave noget af det, så få en masse hits? Der er måske et par stykker i USA, der kommer til at bygge noget ud fra det, men lige så snart at TikTok hype er væk, så vil de folk også væk. Altså, bare det at føre dem fra TikTok over på din YouTube eller på din Instagram. Fordi YouTube og Instagram, der er det jo der, hvor... Altså, der er det der, der rykker. Facebook, det er også forældet nu. Du kan ikke blive en kæmpe personlighed på Facebook. Altså, det kan du godt, men du skal have det hele til at hænge sammen. Så hvis du kun laver en TikTok, for eksempel, der får 300.000 views, der er jo ikke en eneste af de mennesker, der har set den, som rent faktisk aner en skid om dig. Eller som har lyst til at følge dig. Hvor mange følgere har du? To. Der kan du se forskel. Prøv at tænke på, der er 300.000, der ser det. Og der er ikke en eneste, der har trykket. De ved jo ikke, hvad det er. Det er bare en hånd. Det er det nemlig. Ikke? Men altså, det kan være mange ting. Men TikTok, den er sgu lidt... men de unge er helt vilde med det. Ja. Og man kan fx lave indhold, hvor man kombinerer YouTube og TikTok, og så får du lige pludselig rigtig mange views. Og så kan man lave alle mulige fantastiske. Altså, der skal så lidt til, altså bare sådan en knuckle, eller hvad I kalder det, knuckles. Men det er jo det, der er ved TikTok. Det er, der skal så lidt 200.000. Til, det er derfor, det er så whack. Ja, det er så langt. Og det betyder, det røv. Jamen, vi lavede en, hvor en kammerat filmer mig, jeg putter en dåse ind i de her dåseautomater op i Fakta. Yeah. Og så sådan der roll sang eller hvad den hedder, eller andet yeah, halløj. Den har fået jamen, på to dage 22.000 hits. For en og dåse, der ruller rundt. Det er rundt. Fordi TikTok har været så smarte at lave en algoritme, hvor alle bare får åndssvagt mange views. På alle mulige random af deres videoer. På den måde, så har de fået folk til at sige, ligesom du siger, wow, jeg kan jo rent faktisk blive kendt her, og så er det lige så mange, der gør det. Så det er en del af deres, altså det er jo 100% bevidst af TikTok, at de giver folk så mange views igennem deres algoritmer og deres systemer, fordi de ved, det er den måde, de skaber det her med, at man vil gerne være kendt på det, og det er faktisk muligt, og ej, men min ven, han blev kendt, og hvor ser alle kræfterne blive kendt herinde. Ja. Så det strømmer til, og det har haft kæmpe succes. Ja, men det er jo, som du siger, det er jo bare svært, fordi hvem ved så, hvem du er? Altså, præcis, hvordan følger... bygger du så noget ud for det? Ja, fordi du har cirka omkring 300.000 følgere, noget af den stil, som YouTuber og tøjbrander og alle influencer. Jeg har 300.000 kliks på en hånd. Præcis, og forskellen er jo, at på TikTok, du siger det selv jo, du tager bare et klip, der allerede er lavet. Du fortæller bare en andens joke. Ja. Og det er dem joke, man stjæler en joke. Igen. Så på YouTube, der har du jo ingen start, du blank canvas. Ja. Der skulle du lave joken, der skulle du komme op med joken, og så skulle du så fortælle den så mange gange, og for folk, altså det er en helt anden proces. Ja. Fordi what goes up must come down, og hurtigt ind, hurtigt ud. Så lige så hurtigt som du har fået 300.000 views, lige så hurtigt er der ikke nogen, der kan huske. Der aner noget som helst om noget. Nej. Så du mener, altså det du siger, det er, at alt skal connectes. Det er Instagram, det er Twitter, det er YouTube, præcis. Det er Facebook. Der er nogen, der starter på TikTok, og så får de måske 300.000 følgere, og så formår de at få dem over på de andre også, så du ligesom bygger noget, og rent faktisk nogle TikTokere, der har noget talent, hvor de laver nogle originale danse, og laver nogle originale sange eller indhold, eller whatever.
Men det er jo bare de færreste, der gør det. Det er meget nemmere bare at tage boobs og lige lave, hvad alle de andre har lavet. Hvis du går og kigger på den mest sete danske TikToker, Oscar Rosenstrøm, så har han jo 1 million eller andet følgere. Men i Danmark er der ikke en kæft, der aner, hvem han er. Og alle hans videoer, det er jo bare... og i alle hans videoer bare, hvor han har taget noget, som nogle andre har lavet, og så lavet det igen, og så har det 1 million visninger. Det er måske en lidt nemmere måde at gøre tingene på. Ifølge mig. Det er overdrevet nemt. Ja. Det så jeg med det der 300.000 og en hånd. Hvis du har lavet en hånd og fået 300.000, det er jo et kerneeksempel. Altså, det ikke er jeg troede, jeg så forkert ting. Det kan ikke passe. Altså, hvor interessant det er. Den er lavet mange gange. Folk troede, at vi var den originale. Jeg har sådan med, findes der en original? Ja, det gør der så. Det gør der så over det. Ja. Men hvor... Q? Q-bot. Q-bot. The one and only. Q-bot. Hvor... Det er et straks spørgsmål, men hvad drømmer du om i fremtiden? Altså, en del år frem. Jamen altså, hvad jeg vil gerne have first grade ud i hele verden. Mm? Og så vil jeg gerne stå på de største scener i USA. Og synge, ja. Og rap. Og så vil jeg selvfølgelig gerne dokumentere det hele på min YouTube. Og så skal jeg måske også have nogle børn på et tidspunkt. Det skal du da. Ja, sådan et par Q... Sofias. Ja, sådan nogle små Q-birds. Q-fias. Ja, Q-fias. Q-fias. Q-brownies. Jeg ved det. Cutie pies. Cutie pies. Måske på et tidspunkt. Lige nu der er det godt nok min værste frygt. Hvorfor? Ja, fordi jeg har så meget... Du har for travlt lige nu. Jeg har sikkert nok at tænke på. Men jeg bliver også snart 30, så... Ja, jamen, du har vel råd til en babysitter? Eller det får du? Ja, det kan man... Jo, det kan man vel godt, men man bliver nødt til selv at tage noget ansvar og være der. Så jeg håber, at det kommer, når vi synes, at der er tid til det. Lige nu har jeg ikke engang tid til en hund. Hver ting til sin tid. Og lige nu der er det her, du går roligt ind for. Yes. Herinde har vi engang bygget det her studie her. Det har jeg faktisk set på YouTube, yep, hvor du laver den her video til Australien. Australien? Ja, med dyrene. Nå, det var ikke det her. Men det var rigtig rigtigt. Jeg har lige lavet en sang, der hedder Koala. Som er sådan Koala. Som er sådan en støttesang. Men det her, det var et andet show, vi lavede på et tidspunkt, som hedder First Grade Headquarters. Ja, og det lå simpelthen herude. Det lå simpelthen herude. Det er First Grade Headquarters, ja. Og der stod der sang her. Nej, det er de to ting hænger ikke sammen. Nå. Koala-sangen er en helt anden ting. Det her, du ser her, det er ikke det, du har set på videoen. Det ligner bare hinanden. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg har set det. Du kan have set det på en anden video. Ja. Men hvis det er noget, hvor du kan huske det der hoved, der er optaget. Det kan du nok ikke. Jo, det her og baggrunden, og det kan jeg... Men det er baggrunden, du godt kan huske, tror jeg. Ja. Som det eneste. Der er i hvert fald noget genkendeligt ved det her. Ja, helt sikkert. Men det jeg har brugt til min koala-sang, det er noget, jeg har fundet på nettet, som ligner det her. Men det er ikke det her. Så jeg mixer det. Men har det været sådan et YouTube? Det har været ja. Det har det. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at finde den her video her. Ja. Hvad så her? Det er det her, jeg snakker om lige nu. Det er reklame for Landia. Det var egentlig først, der faktisk poppede op, hvis man skrev IQ. Ja, det var koala. Men ja. Det er ikke det samme som det her. Det her er det nemlig ældre. Det her er det der. Det var ikke det, du så. Og det har det så været, at mig og Jesper, vi har lavet sådan et show med en lille jingle. Mm-hmm. Hvor vi havde vores lille kælegris, og så var der så, at folk kunne skrive ting, vi skulle. Nå, ja, altså, to do next time, ja. Yes. Yeah. Og så var det alle mulige åndsøjler. I den her, der... så smækker vi hinanden i numsen. Så I lavede... Men... jamen, vi skulle... Ja, hvad fanden var det, vi skulle slå med det? Jeg er bange i det. Vi slog med de her stokke der. Ja. Og se, så havde vi en kælegris. Hej Kat, den er rigtig livlig. Ja. Ej, det er mini. Nej. Ja. Hvor er den blevet af? Ja, den er spist. Nej, det er den ikke. Den er blevet af. Møffe. Men den er blevet sat ud på en gård, den blev for stor. Og... Ja, fordi de vokser jo. De bliver de større, end man lige skulle lukke. Det er helt dybende, for de kom der og kære. Og der var ikke hverken mig eller Jesper, vi kunne, ja, når de små, men... Og mig og Jesper, vi kunne sgu ikke lige... Vi havde ikke lige tid at overskue. Men fedt rum. Må man godt prøve at se en stol her? Ja. Selvfølgelig. Ja. Så sad du her og YouTube. Det gjorde jeg. Bare lige for at prøve. Altså, der sad faktisk fans i den der stol tit. Så sad vi foran, og så sad der en fan der, som var sådan in the middle of it all. Ja, der har været en mulig tiltag. Og så havde vi den her hver gang, så var der sådan nogle... så var der en magisk kasse her, så var der ting vi gav væk. Så var der altid lagt noget her ind, og så kunne man åbne. Så var der lige signature. Så var der noget. Så var der lige tøj og sådan ting her i. Så var det sådan lidt ligesom et lille sjovt show vi kørte, men hvor hyggeligt. Det havde bare ikke så meget succes, og det droppede vi igen. Nå, det er altså et fedt rum. Det er det. Og nu har vi rummet, der kommer til at være showroom herinde. Det er
showroom. Showroom. Så det vil sige, at alle vores gamle varer, vi skal have sådan en helt museumsagtig lavet. Ja. Så alle vores, vores gamle tegninger, skitser og streger, så kommer til at hænge rundt omkring, så kommer der til at være nogle bøjler, nogle pæle ud, ja, hvor der hænger alt det nyeste tøj på, så når vi har kunder, vi skal vise forhandlere. Så det bliver her. Præcis. Så det kommer til, præcis, der skal selvfølgelig ryddes op, og så skal der laves op, men ja, så kommer der til at være flot præsenteret tøj her. Ja. Så det bliver sådan en eksklusiv. Lige præcis. Og så er det jo fedt som baggrund, kan man sige, ja, ja, når nu alligevel er. Ja. Jeg kan godt lide, at I tager den her gamle dag, så lige en gammel telefon det, over. Ved du, hvad det er, det her? Hvorfor? Ja, det er faktisk til at have en støvsuger. Er det en gammel støvsuger? Det er det kraftigt. Det skal vi have i vores støvsuger. Se der. Hold da op, man. Super, det var de der helt oldnordiske, som du ser, det der støv på hjernen i det gamle Dirk Passer-film. Jamen, det er det virkelig. Det er det. Støvsugerbanden, er det ikke det her? Det var de kommer ind på i banken og. Jo. Det er ikke Olsenbanden. Nej, det er nej. Den er endnu ældre, tror jeg. Ja, det tror jeg. Fordi, ligesom jeg repræsenterer den her teenage drengedel, så er det jo fedt at tage to kvinder eller to piger og så få dem til at repræsentere pigedelen. Ja. Og sådan har vi tænkt os at bare tage alt. Så du skal også snart til at repræsentere. Ja. Ja. Altså han har mere godt hår og altså jeg går til mig at sådan en disco granny. Disco granny. Ja. Det kan du godt sige. Jeg nægter sådan, altså jeg elsker sådan med kapau og pang og gøjl og. Jamen jeg kan godt mærke på dig, du er du er fandme, du er sgu young and fresh. Vi er meget rummelige, synes jeg. Ja. Det er sådan for at rose os selv. Ja. Men det er vi faktisk. Ja. Ser dig, du er helt vildt god. Du er endnu bedre. Du er lige god. Ja, vi. Ja, man kan trygt komme til os. Altså. Ja. Vi bider ikke. Vi kan hjælpe dig på vej. Ja, har du et nyt projekt? Mm. Et eller andet, du gerne vil have sat i gang. En idé. Ja. Noget, der skal have et skub. Så skal I vide, vi sender ud til 750.000 husstande. Det er jo en del. Folk, ja, der kan se. Det er fra Kolding til Esbjerg. Kolding til Esbjerg. Og lidt op nu, hvor lidt, og, ja, sådan lidt rundt omkring. Ding, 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 ding. Finder vi et kort og sender ind. Ja, tror jeg. Ja. Sender vi. Ja, der omkring. så det er faktisk en god idé det med, at har du et eller andet i gang noget, som er bæredygtigt. Bæredygtigt, noget, som du selv mener er bæredygtigt. Ja. Med bærebrød, det kan vi jo også godt at lave noget om. Bærebrød? Ja, fordi bærebrød, det hedder jo vildt forskelligt, hvor man kommer nå, ind. Nå, ja, ja, nu er jeg med det der med en bestemt kage eller ja, vin. Ja, det er jo brunsviger på Fyn, jo også. Men når man tager til Aarhus, så er der jo lige pludselig rosiner eller creme eller et eller andet. Ja. Skram i, hvad vil jeg sige? Undskyld. Jeg kan bare ikke lide varme rosiner. Eller. Ja, så har du, noget der, som du lige? Det ved jeg hvorfor. Det gentager lige. Det ved jeg hvorfor. På mobning, har du noget? Ja. Kom med det for fanden. Skriv til os.